Hallo alle sammen og hjertelig velkommen tilbage til en ny video. Jeg vil i dag fortælle jer nogle facts omkring Thailand. Nogle ting, som jeg simpelthen har formået at filme og tage billeder af, mens jeg boede i Thailand. Hvis du ikke vidste, så har jeg boet i Thailand i omkring 3 år. Og jeg har simpelthen nogle sjove og mega weird ting med fra Thailand af, som jeg gerne vil vise jer i dag. Jeg har simpelthen fundet alle de her videoer og billeder frem og tænker, at det er på tide, at jeg viser verden, hvad der sker i Thailand. Det lyder meget overdrevet. Det er slet ikke så overdrevet. Det er slet ikke så slemt, men det er meget sjovt alligevel. Bare se med. Hvis du så dejlig og smuk op i et leksikon, så finder du ingen andre end Anne Arson. Drop dine planer og hold et YouTube-marathon. Du kigger nu på Anne Arson. Jeg tænker bare, at vi starter fra en ende af. Jeg viser jer nogle videoklip, som kommer her bag mig. Og så skal jeg egentlig bare, så forklarer jeg sådan lidt af hvert, hvad det er, der lige foregår på videoen her, eller billederne. Okay, det første jeg kan se, som jeg har filmet her, det er simpelthen et marked. Jeg går ind på et marked her og filmer lidt af hvert, fordi at på det her marked, der sælger de altså fake parfumer, fake MAC-produkter, fake Kylie Jenner, lidt kits, til ingen penge, vi snakker 15 kroner, 20 kroner, og det er simpelthen fyldt med LORT, alt det her selvfølgelig. Det er en af de ting, hvor man bare tænker, what is going on? Det sker jo selvfølgelig her, ikke her i Danmark, men det sker altså rundt omkring i Asien i hvert fald. Når det er så sagt, så har jeg et lille klip her, hvor at, man kan se noget snack, en slags kage, men det er sådan en jellykage, og det så ulækkert. Det så så klamt ud, at jeg ikke selv kunne få mig selv til at spise det her. Altså, det er sådan, det er en kage. Det er sammen med en masse andre kager, men det er sådan, du kan sådan prikke på den, og så siger den bare boing. Nej, det var ikke lige, det var ikke mig. Nej. Okay, noget af det fede, der er i Thailand, det er simpelthen, at de kører rundt på scooter, bikes kalder vi det dernede. De kører rundt på bikes, og så ved siden af biken, så har de lavet sådan en fin lille stand, sådan så der, de bare kører rundt igennem gaderne. Og vi alle sammen, vi sidder på værtshus, der sådan går ud mod vejen, ikke også, udendørs. Så de kommer bare, og så nogle gange kommer de med tasker, eller mad, eller smykker, eller sko, whatever, tøj, whatever you name it. Og så når du sidder på et værtshus, så sidder Steve, det var jeg jo selvfølgelig aldrig, nej. Når du sidder Steve og så spiller pool eller andet, så kommer de jo så kørende, og du får øje på mig sådan, vent lige lidt, jeg vil se, hvad du har, og så køber du bare alt muligt pis. Og så kommer der også nogle gange de der bikes der, hvor du kan købe insekter. Det er så klamt, jeg kan ikke have det, og det er fint nok, folk kan lide det, og det må de rigtig gerne. Det er bare puha, biller og skorpioner, og så, ej, jeg får ikke kuldegysninger, men prøv lige her, ikke også. Der er en festgade, som jeg har snakket et par gange om i Pattaya, der hedder Walking Street. Og lige når du kommer ind, så står der sådan en af de der bikes. Nej, det gør der ikke. Men der står i hvert fald en, der sælger insekter. Så jeg kan huske, min ekskæreste, han ville rigtig gerne have sådan en skorpion at spise, inden vi tog festet. Og så... Og så tog de den der skorpion og stak pind i, og så stod han bare der med den der pind og spiste den der skorpion, og jeg var bare sådan, det er klammeste nogensinde, jeg kan slet ikke have det. Tænk, der er nogen, der glæder sig til det. Vi skal ud og feste. Ej, inden vi skal ud og feste, så skal vi lige have os en skorpion. Altså, sådan er det i hvert fald ikke her i Danmark. Lad mig bare sige det sådan. Så kan vi snakke lidt om trafikken i Thailand. Den er jo... Det er jo et kaos, altså det er det jo. Det er så slemt i Bangkok, at du kan sidde i kø i flere timer. Det er så slemt, at man bare ikke skal købe en bil i Thailand. Altså det sker jeg i hvert fald ikke næste gang, jeg flytter til Thailand. Der er det altså bare på en scooter. Men det er selvfølgelig også fucking farligt at køre på bikes dernede. Altså fordi at de kører helvedes der, der er næsten ikke nogen regler, og der er ikke nogen fartgrænse. Altså du kører bare, amen altså. Men trafikken i Thailand er bogstaveligt talt lort. Især i Bangkok. Oh my goodness. Okay, se, nu kommer vi til noget lidt mærkeligt. Der er jo sådan et supermarked. Og det er sådan et supermarked, der faktisk er lige så stort som... Større end Flækgård, men ligesom Flækgård, hvor du kan købe altså ting i kasser. Altså hvis du har købt 50 pakker chips, så gør du det. Men det, der sådan er lidt sært her, synes jeg... Det er jo nok, fordi jeg kan se det før. Det er, at du kan simpelthen købe kød. Og så tager du handsker på, og så... Så tager du bare det kød og putter op i din pose, og det ligger bare helt frit der. Det jo, synes jeg jo, er lidt ulækkert, ikke også? Altså, det er jo ikke særlig... Altså,
det, ja. Jeg kan ikke forestille mig, hvordan det kan være sundt og rask og sådan, ja. Ja, men jeg er heller ikke den største kødspiser, måske det derfor. Det ved jeg ikke, vi lige gør det. Skriv dernede, om I vil købe kød sådan der. Så er der jo sådan noget andet i Thailand. Hvert sted, jeg ved godt, der er sådan nogle steder i Danmark også, men hvert sted, du kommer ind og skal handle i Thailand, så putter de det altså i poserne for dig. Der er service på, altså det er bare no questions asked, altså. Og de bruger godt nok også mange poser til det, men altså der er det bare, det gør de. De gør alt. Selv når du skal tanke din bil, så tanker de din bil for dig. Du skal ikke ud af bilen. Du kører hen til tankstationen. Så spørger de, hvor meget du skal have på, og hvad for en bla bla bla. Og så gør de det for dig. Og hvis det tager lang tid, hvis du skal have fuld tank, så vasker de vinduerne for dig, imens du sidder og venter. Hvad fanden foregår der? Altså, det er jo sygt. Det er jo rigtig crazy. Men jeg kan godt lide det. Det er meget fint. Og når det er så sagt, så skal der selvfølgelig det også være jobs til at feje ude på vejene. Altså, der skal være jobs til lidt af hvert. Forstår mig ret. I Thailand, der er det jo sådan, at det er jo slet ikke ligesom i Danmark, hvis vi snakker konger og dronninger. Vores dronning i Danmark, det er jo helt anderledes fra, hvordan thaierne de ser op til deres konge. Altså, de forguder deres konge for vildt. De har så meget respekt. Hvis du siger noget lort omkring kongen, altså højligt ude på gaden, så kommer du i fængsel for livstid. Altså, det er så slemt. Altså, det er virkelig. Men samtidig så er det også bare så smukt, ikke også? Altså, at man har så meget respekt for ens konge. Det kunne vi danskere fandme lære lidt af, tænker jeg bare. Altså, for vores dronning også, men ja, ja, whatever. Nu må jeg ikke lige helt, altså, jeg sådan, nu siger jeg bare lige noget. Det kan godt være, det ikke helt passer, men cirka klokken 6 om morgenen og klokken 6 om aftenen, der kommer der en sang på højtalere, der er sat op rundt omkring i alle byer og ved markeder. Når den sang bliver spillet, det er et par minutter, så skal man stå stille, simpelthen respekt for kongen, ikke også? Og første gang jeg var ude på et marked, og den der sang kom, der var jeg i gang med at kigge på smykker og sådan noget. Og så havde jeg min fars kæreste med, som så tager jeg, og hun var sådan, Anna, du skal stå stille, og jeg sådan, hvad? Hvad? Jeg fattede ingenting overhovedet. Men det, altså, det er respekt. Så hvis det er, at man ser folk stå stille i Thailand, så gør det samme. Det er bare, altså, det er respekt, ikke også? Det er det samme med biografer. Hvis du lige inden en film begynder i biografen, så alle i biografen stiller sig op, når kongens sang kommer på. Og så står du der og venter indtil sangen er slut, og så må du sætte dig ned igen. Respekt. Okay, og jeg er så ked af, at jeg ikke har mere videoer eller billeder af det her, fordi at jeg ved seriøst ikke, hvordan jeg skal forklare det. Shoppingcentrene i Bangkok. Nu bliver jeg lige nødt til at google, for jeg skal lige have min facts korrekt her, fordi det var et eller andet fucking crazy. Jeg gider ikke til google. Det er et eller andet med, der er 55 shoppingcentre i selve byen Bangkok. Eller var det 300? Ej, jeg bliver nødt til at google. 38 shoppingcentre er der i én by. Det er jo crazy, guys. Og i de fleste af de her shoppingcentre, især i de dyre, altså areas, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, men i de dyre arealer-agtigt. Der er de her shoppingcentre. Altså, hvis Danmark er her, ikke også? I pyntning og hvordan det dekorationer af shoppingcentre og selve butikkerne, hvordan de ser ud, så er Bangkok simpelthen så langt, at de ikke engang kan se Danmark. Så langt op ad det. Altså, det er helt vildt. Jeg har aldrig set noget lignende. Det er simpelthen dekoreret. Alle butikkerne i Bangkok er simpelthen dekoreret så smukt, I slet ikke fatter det. Det er simpelthen noget, der er værd at opleve. Lige pludselig var der bare en karusel inde i en butik. I sådan en lille bitte butik, der stod der bare en kæmpe karusel, hvor der bare kørte tøj rundt. Og guldfloor og marblefloor. Og altså, det er simpelthen så flot. Jeg kan slet ikke fortælle jer det. I Thailand, der har de danske kager. Det sælger de overalt, de der vanillekrans og sådan noget. De sælger det overalt danske kager. Det er virkelig sjovt. Men nogle gange, når man går rundt ind i sådan en supermarked, så tænker man bare, hvorfor har de så meget is? Hvorfor sælger de så meget is? Og så tænker man på, okay, det er også varmt. Så selvfølgelig skal de sælge is, altså. Det er jo det, man gerne vil spise, når det er varmt. Men hold kæft, hvor har de mange forskellige slags is i Thailand. Okay, nu kommer vi til noget af det sjove. Der er et slags shoppingcenter, aktivitetscenter. Men det er et shoppingcenter. Du kan shoppe, du kan spise, og du kan lege.
Det er sådan, at det her shoppingcenter, for hver etage der er, der er første etage det spisning, for eksempel, nu siger jeg bare noget, anden etage det shopping, tredje etage. Det kan for eksempel være, at der er sådan et, jeg har lyst til at vise jer det, fordi det er simpelthen så fedt, og jeg er så dårlig til at forklare ting. Men der er alt i det her shoppingcenter. Du kan stå på skøjter, du kan laser game, der er et helt sneland, hvor du kan bare kælke og kaste med is. Inde i Pattaya, i Thailand, der er der et sneland. Der er sne i Pattaya. Det er vildt. Jamen, der er alt. Du kan stå på skøjter, du kan gøre go-kart, der er et kæmpe lejland med dinosaurer og birthday rooms, altså fødselsdagsrum, hvor det er dekoreret med havfruer eller pirater, you name it. Der er alt. Altså, der er alt. Du kan klatre, du kan alt. Du kan hoppe på trampolin, det der jump and fun-agtigt noget. Jamen, det er så fedt. I fatter det slet ikke. Seriøst, jeg skriver det lige her. Hvis I nogensinde skal til Thailand, så tager det på Thaya og besøg det her. Hvis I har børn, eller hvis I bare skal afsted med jeres forældre, eller hvor det var, bare se det. Du kan også sagtens være på min alder. Det er fedt. I Thailand, der fejrer de nytår på en lidt anderledes måde. De gør også det der med raketter og fyrværkeri den 31. december. Men Thailand har en speciel nytårsdag, og det er simpelthen i april måned, hvor de simpelthen fejrer nytår med 3-5 dage kun med vandkamp i hele Thailand. Jeg snakker hele landet. Der er vandkamp i hele landet. Du kan ikke gå ud for den der, uden at blive plaskhamrende våd. Altså, det er så fedt. Det er virkelig fedt. Jamen, hvad skal jeg sige? Vi har tuk-tukker i Thailand. Det er det fedeste nogensinde. Og regnsæson i Thailand, det er regnsæson i Thailand. Altså, det er virkelig. Når det regner i Thailand, så regner det. Det regner. Altså, det er ikke sådan noget ligesom i Danmark, hvor der kommer en lille by, og så bliver du advaret lige så stille, du ved. Nej. Når det regner i Thailand, så kommer det bare pladask, og du er våd. Du kan ikke gøre noget. Altså, dit hår er ødelagt, dit makeup er ødelagt, du har fint tøj på, det er jo lidt. Men det er jo også sådan anderledes i Thailand, fordi at jeg kan gå rundt med en Barbie-trøj på. Jeg kan gå rundt med Barbie-sko. Jeg kan gå rundt med, jeg kan have Hello Kitty LK'er og mikropopper, mikroovn og sådan noget, uden at folk de siger noget til det. Du kan gå med nattøj på i Thailand, uden at folk de giver en fuck. Hvis du gør det i Danmark, når du får øjne, og når du bliver dømt, der er ikke noget. Det jeg elsker allermest i Thailand, det er, at folk ikke dømmer dig for, hvem du er, hvad du godt kan lide. Så fedt som det er i Thailand, så nederen. Ej, jeg ved ikke lige, hvad for et ord jeg skal bruge, men forstå mig ret. Kan det også være i Thailand. Folk, de kan jo bo, altså, i sådan nogle garageskure eller whatever. Altså, nogen går i bad i vandet, altså selvom det er fucking beskidt vand i Thailand. Sådan er det. Altså, sådan er livet, og der er nogen, der bare lever sådan, og det er jo selvfølgelig forfærdeligt. Men det skal I selvfølgelig også lide. Den del skal I også se. Åh, jeg gider ikke engang snakke om det. Jeg har snakket om det en gang. Det er jo bare så forfærdeligt. Jeg vil bare sige en ting til dig. Den her besked her, den går ud til dig. Lad være med at ride på elefanter. Lad være med det. Det er synd. Kan I ikke fucking fatte det, eller hvad? Altså, jeg forstår ikke, at det ikke er logisk i folks hoveder, at det her, det er total dyremishandling på højeste niveau. Lad være med at tage billeder af tiger. Lad være med at gå op og lægge jer mod en tiger. Jeg har selv gjort det, da jeg var lille, ærligt talt. Jeg har selv billeder af det. Jeg har selv reddet på en elefant. Jeg anede ikke at skide dengang. Jeg siger det her til jer, sådan set ved det. Det er total dyremishandling. De her, tigerne, de er totalt drugt. De er så meget på stoffer, at de fatter ikke en skid. Tiger, de er rovdyr for helvede. De ville fucking bide din arm af, hvis det var, du kom tæt på dem. Hvorfor tror I, at man kan ligge sådan og kæle med dem? Elefanterne, de bliver stukket og pisket, og jeg ved ikke hvad, til de laver, så de tærer sig som en cirkusklovn. Prøv at se, hvordan de står, altså. Nå, nok er nok. Hvis I skal støtte noget, så støt de der fucking elefanter og tiger og aber og så videre i Thailand. Ærligt talt. Do that. Jeg kan slet ikke have det. Og det var også bare så forfærdeligt at se en af de her zoologisk havesteder. Jeg kan ikke lige huske, hvor det her det specifikt er. Men der var så tørt, og der var flodheste, der gik rundt. De havde ikke noget vand. Der var ingenting, altså. Man får det så dårligt, og det var. Og det vand, der var, det var sådan noget beskidt
klamt noget, hvor der var så meget skrald kastet ned i, ikke også? I Thailand, der er de jo pænt så meget ligeglade, om du sidder 10 mennesker bag en bil, ligesom her. Altså, hvis du kører 5 på en scooter, altså, de er pænt så meget ligeglade. De begynder at komme mere og mere frem med hensyn til at give bøder, og du skal have hjelm på, når du kører, fordi der er satme mange, der dør i Thailand. Så de begynder at blive bedre til alt det der med lovene i trafikken. Men førhen, altså for nogle år tilbage, 10 år tilbage, hold kæft mand, du kunne gøre, hvad du ville i trafikken. Og den måde, de kan stable ting på de der bikes der, altså de er så kreative, mand. Jeg vil aldrig nogensinde komme på alt det der, som jeg har set, mand. De stabler kasser oven på hinanden og binder dem fast med snore rundt omkring. Altså, amen, jeg er helt målløs. Og så nogle gange, så sidder de der med en madras, ikke også? Og bare kører bike med sådan en kæmpe madras, og jeg var sådan, hvad sker der? Okay, så der var på et tidspunkt, hvor jeg var i Bangkok, i sådan en supermarked, shoppingcenter-agtig noget. Jeg kan ikke lige helt huske, hvad det var. Lige pludselig, så går alle medarbejderne fra deres kasser, og delikatesser og whatever stiller sig ud i midten af det hele. Og så begynder de at danse, så hver gang denne her sang kommer på, så skulle de danse den der dans. Og jeg synes bare, det var det fedeste nogensinde. Hvis det skete i Danmark, hold kæft, alle danskere ville blive sure over, at de skulle vente 3,5 minutter, ikke også, men jeg elsker det. Det er så fedt, altså. Okay, så er der en anden tradition i Thailand, og det er, hvis pigerne har fødselsdag. Hvis du er kvinde og har fødselsdag, nu kan vi så godt se, at det her, det er en ladyboy. Whatever, hun er blevet til en pige den dag i dag. Hvis pigerne har fødselsdag, så går de rundt med et banner, hvor man kan stoppe penge ind, så man kan få penge fra fremmede. Fordi det vil man jo rigtig gerne også have, ikke også? De er totalt nasser, men hold kæft, de nasser dernede. Det burde de gøre her i Danmark også. Bare tage penge, bare sådan til. Jeg har fællesdag. Giv mig nogle fucking penge på ting, hvis man kom sådan i Danmark. Når folk ville godt nok kigge underligt på en, var. Og ja, der tog jeg en video af nogle politimænd, der stod og posede foran deres politibil og skulle have nogle billeder. Det var altså meget sjovt. I Thailand, der er de ikke særlig, hvad hedder det? De bruger deres security, det er altså ikke på højeste plan. Det er altså ret så langt ned, ikke også? Og det kan man i hvert fald se her. Ja, så er jeg ikke sagt for meget. Mange steder i Thailand, der er der simpelthen så ulækkert. Og det er 80% på grund af turisterne. Turisterne, de sviner så meget. Der er så mange turister i Thailand, og de er pisse ligeglade med Thailand, når det kommer til stykket. Altså folk, de kaster deres ting frem og tilbage og ud af vinduerne. Jeg ved ikke hvad. Altså, nu da under coronaen, der er blevet så fint dernede. Altså, der er blevet så flot. Og alle strandene, de er næsten helt clean nu. Og men altså, det ser så godt derude dernede, ikke også? Men det er fandme ærgerligt, at folk, de er bare altså egoistiske og kun tænker på dem selv, og ikke miljøet eller noget som helst. Folk er nogle svin. Jeg blev simpelthen så begejstret en gang, da jeg sad på McDonald's helt alene, totalt lonely. Men der havde de altså sådan noget thai og dansk mælk, sådan de havde samarbejdet og lavet. Det synes jeg var lidt nice. Okay, det var bare det. Okay, nu skal I høre det sygeste. Lige pludselig, mens jeg går med min ekskæreste i en park, så kommer der sådan en kæmpe motherfucker. Jeg ved ikke, hvad det var. Firben slash krokodil slash et eller andet frøagtigt. Jeg ved det ikke. Det var virkelig klamt. Det var så ulækkert, men den gik bare der, og den gik der bare, mens vi gik i park, og jeg fik et chok, og det var klamt. Men jeg havde virkelig lyst til at røre den. Men det var Jack. Sagde min eks. Fuck ikke så, altså. Fuck ikke så. Okay. Det fedeste i Thailand, det absolut fedeste i Thailand, det er, at inde i sådan en shoppingcenter i Pattaya, det er der måske også i flere slags shoppingcenter, who knows, I don't know. Men i hvert fald i det her ene shoppingcenter i Pattaya, der er der lady parking, så det er kun piger, der må parkere på hele den etage der. Er det ikke fedt, mand? Jeg synes, det er fucking luksus. Og når det er så sagt, så var det simpelthen alt, hvad jeg lige havde for jer i denne her video. Jeg håber, det var spændende og lidt mere interessant, og I lærte mere, måske lidt mere om Thailand. Og ellers så håber jeg det bare i nede i videoen. Og så håber jeg da selvfølgelig også, at vi ses igen i min næste. Hvis du gerne vil vide nogle ting omkring mit liv i Thailand, så trykker du bare det op. Ha' det pisse fedt og amazing. Hej hej!